Ja, det er Per. Jeg vil lige vise, jeg har indtaget udgangspunkt i opgave 240 i bogen, som jo nok egentlig er en bog eller en opgave, der er beregnet til, at man skal lære noget om masker, men jeg tænkte jo, at jeg vil bruge den som et eksempel på superposition, så det er jo den her opgave 240. Det første, jeg har gjort, det er selvfølgelig at tegne ekvivalentdiagrammet op, fordi for den pågældende opgave, så er der opgivet nogle størrelser, eller en, at der er en RG, som figurerer i teksten, men den er jo ikke sat på det skema, kredsskema, som de har tegnet op. Så for at lige gøre det komplet, så har jeg altså ført den på også, sådan at det egentlig kommer til at se sådan ud, at vi har spændingskilden EG og sin tilhørende generatormodstand. Så er batteriet med en indre modstand formodentlig RB, og så har vi en ydre modstand R. Og så har jeg jo sat mig selv en opgave, i stedet for at beregne alle strømme, så vil jeg bare ved hjælp af superposition beregne den strøm, som egentlig løber igennem modstanden R. Det er opgaven, som jeg stiller den. Så lad os prøve at kigge lidt på det. Når det er superposition, så er fidusen jo, at vi skal kigge på hver spændingskildes bidrag til den samlede strøm en af gangen. Så hvis vi nu starter med at sige, at jeg vil se på EG's bidrag, så er fidusen, at jeg siger, at EB kan man så betragte som kortsluttet. Det vil sige kun spændingskilden, ikke dens tilhørende modstand. Så jeg tænker lige, at jeg tegner det på nu, at ligesom jeg sætter en lus på her. Det vil sige, nu er i tanken kortsluttet EB, og så kigger vi på EG's bidrag til den samlede strøm herude. Bagefter gør man det omvendte, så åbner vi den her spændingskilde igen, kortslutter den her spændingskilde, og så kommer vi til at kigge på E's bidrag til den samlede strøm herude. Men en ting ad gangen. EB kortsluttet. Det gør jeg lige skrive, det er det, jeg har gjort. Hvad får jeg ud af det? Jamen, hvis vi skal kigge på den her bidrag til den strøm, der er herude, så kan vi starte med at regne den samlede strøm i kredsen ud, og det kan vi jo gøre ved at kigge på, jamen, hvordan ser det her kredsløb ud, når den her er kortsluttet? Jamen, se for den her kilde, så består kredsløbet nu af de her to modstande lagt sammen parallelt, og især med de to modstande, der har vi vores RG op. Så den samlede modstand kan jeg jo lige beregne først. Den kan vi skrive som summen er set fra G. Er det ikke rimeligt nok? Det tror jeg. Det skriver vi. Summen er set fra G. Jamen, hvad bliver det så? Jamen, det bliver, som jeg siger, det må være RB i minus første plus R i minus første, og det hele i minus første. Det er jo de her to parallelle. Plus RG, som er den, der lå heroppe, ikke? Så vi tager det ind, så får jeg 4 i minus første plus 20 i minus første, og de skal i minus første, og så skal jeg lægge, hvad hedder det, vores RG til, og den var på 2. Og hvis jeg regner det ud, så får jeg 5,33 ohm, ser den her spændingskilde. Så det var egentlig første del af opgaven. Det var lige at bestemme den her størrelse. Den kan vi bruge, når vi så skal finde ud af, hvilken strøm løber der så egentlig. Så nu skriver jeg I er set for G. Det vil sige, at jeg beregner det bidrag af strømmen herude. Kun den ene, som den her forårsager. Så hvordan kan vi gøre det? Jamen, jeg kan egentlig sige, at hele den strøm, som den her må levere, det må være vores spænding EG delt med den, jeg kaldte summa RG. Det var måske lidt dumt, at kalde den det, fordi vi har en, der hedder RG heroppe. Men det er altså, jeg mener, den samlede, som udgør sig af alle de tre. Hvis jeg gør det her, så bestemmer jeg sådan set den samlede strøm, som den her leverer. Det vil sige, at det er en den her strøm, der løber her. Men den strøm, den kommer jo hertil, og så deler den sig. Noget løber den her vej, og noget vil løbe den her vej. Så jeg skal lige gange, for jeg skal have lidt mere på her.
Og det er sådan set strømdelingsformen, jeg kan bruge i det her tilfælde. Og den strømdeling, det er jo noget, vi arbejdede med tidligere, man kan finde det om på side 32. Og det viser jo egentlig bare, at jeg kan sige, når jeg skal finde den strøm, der løber den her vej, så kan jeg sætte den, vi ikke skal igennem, for oven på brøkstregen, det er RB. Og så kan jeg stille summen af de to, R og RB forneden. Så passer pengene. I kan selv tjekke reglen om på side, side 32, må det blive. Yes, det var det. Det er ikke større end det. Det vil sige, her har vi selve strømmen, som går ud af spændingskilden, og så deler vi den sådan, så vi får det bidrag, der ryger den her vej. Metalindsættelse har jeg fået det til. Nu skal jeg lige se, om jeg kan finde rundt her. EG 236 delt med summa RG, det var den, jeg lige regnede ud til 5,33. Og så skal jeg gange det her forhold på, det må være 4 for oven. Og så må det 4. Ej, nu skal jeg lige vente rigtigt. Det må så være de 20. Det var R. 20 plus 4 igen. Det udgør alt det led der, ikke? Og hvis jeg regner ud, så får jeg 7,38 ampere. Så det er jo et delresultat, for det var ikke hele strømmen. Det var kun den strøm, som den her forårsagde. Så må vi vende slagerne om og sige, nu er vi egentlig færdige med det. Det kunne godt være, at man skulle tegne det flere gange, det her, for at vise, hvad man mener, men jeg er lidt doven, så nu åbner jeg den her og siger, nu har jeg egentlig regnet bidraget for den her kilde, så nu lukker vi den ned, og så regner vi bidraget, som den her kilde forårsager. Så det første, vi skal beregne, det er jo egentlig, nu skal jeg lige skrive, det EG, der er kortsluttet. Og så kan jeg jo i gang. Jeg kan igen sige, find summen. Summen af modstand set fra vores EB-kilde. Og hvad er den? Jamen, det er jo egentlig EB, den presser en strøm op igennem den gren, som så fordeler sig ud i en modstand den vej og en modstand den vej. Når kilden den er kortsluttet, så kan man sige, at den spænding, der ligger over RG, den ligger jo i virkeligheden også over den her, ikke? De her to bagenden af modstanden, de mødes jo i et fælles punkt, og ja, forenden af modstanden, det er det jo ikke, men de mødes også i et punkt, så de sidder på en fælles spænding, så det er altså en parallel forbindelse. Så det er lidt det samme igen, at EB skal køre igennem den parallel forbindelse, og så skal vi plus en modstand RB til. Så jeg skriver det op sådan her, RB, den der modstand, plus parallel forbindelsen af de to andre. Det må være G i minus første, plus R i minus første, og hele dyn i minus første. Og med lidt talindsættelse. Lad os prøve at se, RB, den var 4. Plus, så kommer den her forbindelse, RG, den var 2. I minus første, plus R i minus første, det er 20 i minus første, og så i minus første. Jeg kan lige have det her. Ja, nu håber jeg, I kan se helt derud, men altså, prøv at se, det vil jeg så, hvis jeg regner på det, har jeg fået det til, ja, jeg har også nyt lidt i forvejen, til 5,82 ampere. Jeg trækker lige lidt, jeg er faktisk lidt i tvivl, om I kan se helt derud, men så nu har jeg de to bidrag. Nej, det har jeg ikke. Gud fader bevares, hvad jeg har lavet her. Jeg har da lavet et eller andet helt. Det er de her ampere, det har aldrig været ampere. Jeg er stadigvæk i gang med at regne på ohm. 5,82 ohm, det må jeg undskylde. Det er fordi, jeg sidder med sådan en halv løsningsforslag ved siden af, så jeg sidder og bliver lidt forvirret. Det må jeg tage af. Så har jeg modstand set fra den her kilde. Og så kan vi gøre det samme igen. Jeg skal ud og finde den her kildes bidrag til den samlede strøm. Så nu skriver jeg lige op I set fra EB, den som den giver
Ja, nu skal lige, den hedder IR-strøm nu, så det skal være lidt korrekt, så kan jeg jo kalde den IR, forårsaget af EB. Nu er den stil der, ikke? Så kan jeg vel holde styr på det. Ja, hvad er den så? Jamen, jeg kan tage EB, altså spændingskilden, og dele med den her, jeg har kaldt summa R EB. Det giver mig, det her led, det giver mig den samlede strøm, som den her spændingskilde, den producerer den her vej op, eller ser den her vej opad. Men den strøm deler sig så igen. Noget vil løbe den her vej gennem RG, og noget vil løbe den her vej ud, hvor vi ønsker det. Så det er igen strømdeling. Og det er den modstand, vi ikke vil have strømmen igennem, for oven på brygstregen, og så summationen af de to forneden. RG plus R. Så skulle det gerne passe. Metalindsættelse EB 32 delt med summa er EB 5,82. Ja, det er vist rigtig nok. Og så skal jeg have RG for oven, det er 2 ohm, delt med RG plus R, som var 20 for neden. Så ganger de to brygger sammen, så får jeg en værdi på strøm på 3,62 ampere. Okay. Ja, så er der kommet så langt. Jeg trænger lige lidt ind, så I kan se det. Det vil sige, nu har jeg de to strømbidrag. Den strøm, som den her kilde EG forårsagede, og den her strøm, som EB forårsagede. Superpositionsloven siger så, at de to strømbidrag, dem kan vi jo sådan set bare lægge sammen, så får vi den samlet herude. Og det kan man jo skrive op som IR er lige med IR. G kommer jeg til at kalde den. Jeg skal jo nok egentlig have kaldt den IREG. Det må jeg også finde jer i. Den kommer til at hedde IRG. Plus, den vil jeg regne ud, IR, EB. Og hvad kan det så give? Jamen 7,38 plus 3,62. Det er så lige med 11 ampere, har jeg regnet ud til. To streger under, for det var en det, jeg ville finde. Det vil sige, nu har jeg egentlig brugt vores superpositionslov, og jeg har fundet, at strømmen IR derude er 11 ampere, og det kan jeg altså huske, at det passer med facelisten. Det vil sige, den her metode, den er sådan set fin, hvis man bare skal finde enkelt af strømmene. Altså nu kan vi selvfølgelig regne videre, hvis vi vil, og så finde de to andre strømme, som jo egentlig står i opgaven, men jeg stillede mig den her opgave, og jeg vil bare finde strømmen ude i modstand R. Og den har jeg fundet ved hjælp af superposition. Tak.